Her kommer min videoaflevering til modul 7 om kosmologi. Og i den her video, der vil jeg fortælle om Big Bang-teorien, og også om de udbredte misforståelser, der er af Big Bang-teorien. Big Bang var vores univers fødsel, som skete for 13,8 milliarder år siden. Man kan sige, at Big Bang var i virkeligheden en eksplosion af selve rummet. Sidenhen har den her eksplosion afkølet, men udvidelsen af rummet har fortsat. For at forstå, hvad Big Bang var, kan man sammenligne det med en bombe. En bombe har et centrum, hvorfra eksplosionen udbreder sig fra. Big Bang havde intet centrum. Galakserne viger fra hinanden, viger ikke fra et centrum, men i stedet så det rum, der er imellem galakserne, det udvider sig. Dermed så bliver Big Bang og den ekspansion, som Big Bang var årsag til, en ekspansion til alle sider. Vi kan sige, at jo længere to givne galakser kommer fra hinanden, jo hurtigere fjerner de sig fra hinanden. Og det var præcis det Hubble han beskrev ved sin meget kendte lov. Hubble han sagde, at galaksernes hastighed vokser proportionelt med den afstand, de er fra en given iagttager. Og det er i virkeligheden det, Hubbles lov forklarer. Vi kan se hernede i Hubbles lov, at vigehastigheden er lig med Hubbles konstant gange afstanden. Hubbles konstant er utrolig interessant. Hubbles konstant den siger, at for hvert million lysår, som er megalysår, vi viger ud i rummet, så vokser alle andre galaksers hastighed væk fra os med 21,7 km i sekundet. Den her udvikling vil fortsætte. Der er stadigvæk nogle forskere, som mener, at ingen hastighed kan overstige lysets hastighed, eftersom at det er, hvad Einsteins relativitetsteori siger. Men det de forskere ikke forstår, det er, at Einsteins relativitetsteori omhandler hastighed i rummet. Og Big Bang, som jeg har forklaret, var ikke en eksplosion i rummet, men en eksplosion af rummet. Og dermed kan afstanden, eller hastigheden fra galakser sagtens overstige lysets hastighed, eftersom at de her to ting ikke har noget med hinanden at gøre. Det var min video.